sidder godt. Ja. Velkommen til Hej med Matik TV. Og vi har jo en ny single ude, Nicolaj. Ja. Ny plastik. Ja, vi har en ny single. Yes. Og den er sgu blevet god, synes jeg. Det synes jeg. Det er blevet rigtig godt. Vi var på DTU. Ja. Og optaget. Danmarks Tekniske Universitet. Der optog vi vores musikvideo. I deres lyddøde rum, som det hedder. Ja. Et fantastisk rum, som man skal næsten prøve at være der. Men det er sådan et forskningsområde, så det er ikke åbent for enhver. Ikke eller enhver. Vi var så heldige, at vi fik lov til det. Ja. Vi fik lov. Hvis vi lige vender tilbage til sangen, så er der en linje, jeg synes er blevet specielt god. Ja. Kom så hest, så er der fest. Yes. Det synes jeg bare, man, når man hører sangen, det er det første, jeg synes, man lægger mærke til. Ja, den sidder lige i skabet. Ja, og det er ligesom, det er bare virkelig fedt, fordi det kan ikke blive dummere, vel? Det er ligesom, kæft mand. Det er ikke bare... det er dummere. Så er det bare, fordi du ikke fatter... det er overhovedet ikke dumt, mand. Det er sgu da, fordi du ikke fatter resten af teksten. Der er referencer til fest... I, kom så hest, så er der fest. Og så kommer vi til kan du høre, hvad jeg hører? Kan du se, hvad jeg ser? Må jeg ride på din hest, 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 hest? Ja. Jeg behøver sgu da ikke gå i detaljer, men det er ikke en dum linje eller sige, den er åndssvag. Jeg synes bare, du sagde til mig dengang, du kom med det, at det var fordi, du ikke kunne finde noget bedre at rime på. Det er altså. Der er masser af ord, der rimer på fest. Så lad være med det der med hvad det bare er det? Der er hest. Ja. Jeg skriver hit, og det kommer mig meget let. Og du kan lave alle de der, du kan lave de ting der, du nu laver. Whatever. Det er også fint. Men lad være at blande dig i mine arbejdsopgaver. Prøv at høre, alt den tid, vi har brugt her, jeg kunne have skrevet et nyt hit. Jeg kunne have skrevet et nyt hit i al den åndssvage tid, vi har brugt på det her. Men ved du hvad, det vil jeg ikke trætte nogen med. Man kan jo gå ind og se video, hvis man har lyst. Ja, det kan man. Ja. Men i hvert fald, ha' det godt. Kasket er bedre. Kasket, som i kasket er bedre. Ha' det godt. Kasket er bedre. Jeg forstår det godt. Yes. Der er der masser af ting. Hvad for eksempel? Der er incest. Det gør hest. Det gør hest. Nej, nu stopper du, mand. Det gør jeg. Jeg kan heller ikke. Hest. Læst. Nej, nej. Nej, nu bliver den. Vi kommer aldrig videre. Nu kører vi. Ja, nu kører den bare.